Hvis du har weekendvagt, og nu har du fået en kollega til at holde noget af vagten for dig, fordi du skulle noget, men nu er du kommet før hjem, end du egentlig havde regnet med, og nu vil du gerne befri din kollega for at holde vagten for dig, så kan du ikke selv herinde i Fire Service Rota trække din egen weekendvagt tilbage til dig selv. Du skal i stedet for have fat i din vikar og bede vedkommende om at gå ind i sin kalender og så skubbe vagten tilbage til dig. Nu viser jeg lige et eksempel, hvor vi gør som om, at det er mig, der er vikaren, der holder vagt for en anden en. Jeg går lige frem til lørdag den 12. her. Der har jeg en vagt, jeg holder for en kollega, og du kan se, den starter 7.30 og slutter 17.30. Så lad os nu sige, at nu er vi kommet til lørdag her, og klokken den er blevet 15, og min kollega er kommet før hjem, og han ringer nu til mig og siger, at jeg behøver ikke længere holde vagt for ham. Så nu skal jeg ind på den blå mand, og sige, at vi siger, at klokken er blevet 15. Og vi havde aftalt, at det egentlig var til 17.30. Nu skubber jeg vagten tilbage igen, og det er jo noget, vi lige har aftalt, så jeg kan godt sige, at det er forhåndsgodkendt. Og vedkommende, jeg skubber den tilbage til, det er Lars Bo. Og forneden trykker jeg på gem. Så nu har Lars Bo fået sin egen vagt tilbage igen.